KAPO? Det er et ord for folk i koncentrationslejre, der samarbejder med systemet. Men vi lavede et spil også om det, der handler om andre ting. KAPO er et rollespil om de sociale dynamikker i en fangelejr. En fangelejr i et nær fremtidens Danmark, hvor demokratiet er svigtet, og retsvæsenet ikke rigtig fungerer længere. Og vi derfor har oprettet forsøgscentre, som er lejre, som vi internerer de mennesker i, som kan udgøre en trussel for det danske samfund. KAPO er et scenarie om, at du er nødt til at tabe din menneskelighed for at kunne overleve i lejr. Det er sådan grundhistorien i KAPO. Jeg synes, det er vigtigt at være vidende menneske. Jeg synes, det er vigtigt, at man har indblik i den her ting, blandt andet når man går ud og stemmer. Eller vi som et demokratisk samfund har vi jo altid ansvaret for, f.eks. i vores egen lille andedam, at sandhamlejren er der. Altså det er jo sådan, at vi er almindelige mennesker, hvis vi går op i sandhamlejren, så skal vi have en vagt med over. Det er fordi, der er så mange gange, så er så mange forbrydelser, så mange voldssager, voldtægter og drab der. Altså vi snakker 30 gange større chance for at blive dræbt i sandhamlejren, end det er for at blive dræbt i Ishøj eller Tingbjerg. Altså det er folk, der har været der spillet ind i 9 år. Folk med 7 børn, der bor på 6 kvadratmeter. Børn har aldrig været i skole. Det er der altså frihed for folk. Det er der at misbruge vores magt. Demokratisk. Det her model er settingen til KAPO. KAPO kommer til at foregå på Nytorp i Carlsberg i København. Her er der så forskellige kvarterer, alt efter der er flere grupperinger inden for scenariet. Så har vi et off-game-område med en black box, hvor man kan prøve en scene af, før man tager ind og spiller den, eller vi prøver at spille noget, som der er sket i fortiden. Selve settingen og opbygningen til KAPO var bygget inde i en mørklagt lagerhal, og foregik primært i 4 forskellige lejre. Halvdelen af gulvet var oversvømmet, og hele spildynamikken var sat omkring, hvordan de her 4 lejre interagerede med hinanden. I KAPO der handler det ikke om at komme øverst i pyramiden. Det handler om ikke at være nederst i pyramiden. Der er ikke nogen måde, du kan vinde status på, og der er ikke nogen måde, du kan vinde scenariet. Der kommer ikke noget fangeoprør, der kommer ikke to bande, kæmpe bandeslagsmål, noget af den lur. Altså, det handler om at få generationerne. Det handler om, at generation på generation af fanger skal køre den her fangelejr videre i et statisk, surrealistisk univers. I forbindelse med KAPO afholder vi 3 workshops, hvor de fleste spillere vil skulle deltage i en. Den, der melder sig til 48 timers scenarie, vil skulle deltage i 2. Workshopsene er nok det mest centrale spildesign-element, vi har til KAPO. Det er der, vi vil formidle scenariets grundessens til spillerne, og det er der, spillerne vil være med til at udvikle det scenarie, de skal spille. I dag er vi til workshop i Valby Kulturhus. Det er den anden workshop til KAPO. Det vil sige, at vi både har 12, 24 timer og 48 timer spillere, som vi workshopper her. For 48 timer spillerne er det en workshop, hvor de arbejder videre på deres hold, for at lave nogle mere definerende relationer og for at lave en tight kultur. Hvor det for 12- og 24-timerspillerne er en workshop om at lave roller, relationer og hold, der virker. KAPO er et relativt hårdt scenarie, både fysisk og psykisk. Og derfor er vi relativt bekymrede om sikkerheden til scenariet. Vi vil gerne have, at alle vores spillere har en god oplevelse og ikke kommer til skade undervejs. Og derfor har vi taget en del forholdsregler. Fysisk har vi prøvet at definere nogle regler, som fungerer i lejren, som gør, at man ikke bør kunne komme til skade. Typisk forventer vi, at KAPO kan blive et meget hårdt scenarie. I det i høj grad handler om svigt og forbrudt relationer og blive sat i afmagtssituationer. Og derfor har vi fokuseret ret meget på, at spillerne efter scenariet har tid til at debriefe ordentligt, har tid til at komme ordentligt ud af deres roller og har tid til at lige sidde og slappe af et stykke tid og snakke med nogle rare mennesker om deres oplevelser. Det er vigtigt med forberedelsen her igennem workshopsene, fordi når vi først sætter spillet i gang, så kommer vi ikke ind og blander os. Vi kommer ikke ind, vi sender kun nye fanger ind til dem. Vi kommer ikke ind og giver ekstra instruktioner til spillerne derinde. Spillerne får nogle stærkere oplevelser i det her scenarie, og derfor så kræver det også, at vi får rustet dem
til sammen og være trygge blandt hinanden. For det er ikke et sjovt, komisk spil, de skal spille. De skal spille fremad mod at miste deres karakter op for at bygge nye karakterer op. De skal spille mod at blive svigtet. Og derfor så er det også vigtigt, at vi får samlet op på dem bagefter. Som ny fange kommer du ind og oplever først bursscenen. Vi kom derind en af en. Og jeg kom ind som en af de første og fik lov til at stå den lidt længe, inden de andre kom ind til mig. Og vi samledes og stod og snakkede lidt og vidste ikke, hvad der skulle ske. Samtidig så kommer alle de her mennesker kommer gående og vil et eller andet, vi ikke rigtig ved, hvad er. Men det er noget meget utrygt. Der er, synes jeg, sådan en overgreb i luften. Og det er et eller andet sted, det man forventer, uden at man overhovedet ved, hvad der skal ske. Så lyder der en fløjte, og de begynder at råbe og skrige. Man kan måske godt have det til at høre efter, hvad man har råbt. Men det faldt mig ikke ind. Min puls røg fuldstændig op, og jeg blev nærmest banket tilbage mod væggen af lyden. Og stod og var rimelig paralyseret. Jeg tror, man lærer noget om hvem man selv er, hvad det egentlig er at være et menneske. At det ikke bare er faste værdier, faste overbevisninger, vi har, som er universelle lige meget, hvor vi er henne i verden, hvad for nogle situationer vi er i verden. At det er utroligt kontekstafhængigt, om vi kan tillade os selv den frihed at have værdier, og tillade os selv at være solidariske med andre. Vi ankom til Nytorp, og der var en hel masse ting, der skulle sættes op, en mesterbunker, og så var der off-game-området, der skulle sættes op, og så kom spillerne, og de blev sendt op til en kort workshop, inden de skulle i gang. Så var der en lille kort pause, før vi gik i gang, og folk sad og hyggede sig og snakkede og var sådan lidt nervøse, og så åbnede dørene, og de første fanger blev hævet ind og igennem sansetunnelen og blev smidt ind i sætningen. Og så kunne man bare vente. Når de nye fanger kommer ind i lejren, vil de komme ind i et stort bur. Der vil de gamle fanger stå rundt om, råbe af dem, skrige af dem, for at skræmme dem, for at ødelægge deres selvtillid, når de kommer ind i det her nye sociale miljø. De gamle fanger er ikke interesseret i, at nye fanger kan overtage nogen form for magt, eller kan opretholde den tilværelse, de har haft udenfor. Derfor vil man også blive skilt ad fra sine kære, fra sine venner. Hey!
jeg stod for at køre over, hvad kørte vi, 130-140 spillere forhør, som blev organiseret af japansk over mig, som ligesom havde ansvarsteten på det. Og så havde vi et crew af en 8-10 mennesker udover os, som kørte de her forhør, som bestod i, og først så kørte vi indslusningerne af spillerne ind i, ind i selve scenariet, hvor de blev jagtet igennem en sandsynel, som Kim Holm havde bygget. Så blev de tatoveret med deres fangenumre på halsen og på armen, og så smed vi dem ind i buret. Og der kørte vi dem igen en af en. Der var jo et centralt arrangørtårn inde i sætningen, hvorfra lys og lyd blev styret. Og de producerede op på en skærm numre, og også andre ting, var ikke. Men de numre repræsenterede spillerne, som altså havde fangenummer. Og når en fange skulle til forhør, så blev det nummer rødt. Og så gik spilleren af sig selv ind i det her bur, hvor de også kom ind, når de kom ind i snaret. Og derfra, der blev de så hentet af en eller to af os, hvor at de blev kaldet til os, sat med op imod en mur med hænder over hovedet, fik strepset deres arme, fik en sort hætte over hovedet og fik høreværn på. Og så blev de ført ud i en stor åben hal. Så havde vi nogle forhørsrum til højre derfor, hvor vi kunne føre dem ind, som var igen dækket fuldstændig af, så eneste de kunne se med det her rum. De kunne høre, hvad der foregik i andre rum ved siden af, men det var også det. Og så kunne vi føre dem op af nogle gange, hvor vi havde et afdækket område, hvor vi kunne spule dem ned med vand. Vi havde en sådan meget ubehageligt kælderrum, hvor der var et par trin ned, hvor der kørte hvid støj. Og så havde vi en masse små gange med små hulrum, vi kunne bevæge dem rundt i. Så vi kunne gå dem ret meget rundt, uden at føre dem så langt væk fra noget som helst, men give dem en oplevelse af hele tiden, at vi følte rundt i alle mulige gange, uden de kunne se, hvad der skete. Og så blev de udsat for forskellige former for moderat fysisk pres. Det kunne være lussinger. Det kunne være at blive spyttet på. Det kunne være at blive simuleret pisset på, hvor vi havde hældt varmt vand og eddike i en flaske. Så det virkede som en strålurin, hvis man havde en maske over hovedet. Vi lavede også fingerede henrettelser. Så hvem man der var tilbage i forhørsbåsen, bare hørte skuddet. Altså jeg har forsket i det her område, hvad der sker med mennesker i lejre, hvad der sker med fangevogtere. Jeg har undervist i det, jeg har læst tusindvis af sider om det. Så jeg vidste godt alle de mekanikker, der ville komme på spil. Jeg vidste, hvor vi ville blive. Jeg vidste, vi ville gå i en form for mode, hvor vi bare ville bryde en masse samfundsmæssige normer. Men det er stadigvæk noget andet at vide, hvordan alting virker, og så gå ind og opleve det. Så selvfølgelig, for det er grænseoverskridende at bryde normer. Men det er egentlig ikke det værste. Det værste er ikke at spytte en person i hovedet, første gang man gør det. Det kræver enormt meget at sådan overkomme en masse opdragelse, en masse socialisering, men det er ikke det, der er hårdt. Det hårde er, når du bagefter indser, at du blev så vant til at gøre det, at du gjorde det uden at tænke over det. Man kommer ud af KAPO, når man bliver kaldt ud til systemområdet, hvor man vil gennemgå et afsluttende forhør. Og under det forhør vil man knække og erkende, at man faktisk er skyldig. Og er en trussel mod det danske samfund. Og det vil være afslutningen for alle spillere. Jamen, jeg slutter jo forhøret med at bryde sammen. Det gør jeg virkelig rimelig tidligt. Fordi jeg udmærket godt klar over, at der ikke er nogen vej tilbage, og jeg vil egentlig bare ud af det. Og det første, der sker, det er, at jeg bliver, det øjeblik, jeg indrømmer, bliver der hævet en sæk over hovedet på mig, og jeg bliver ført ud til et nyt forhørslokal. Det tror jeg i hvert fald, det er. Det var en rigtig spændende oplevelse at se folk komme ud af scenariet. Jeg har et meget klart billede af deltagernes øjne i det øjeblik, de opdager, at de ikke længere er i KAPO, men tilbage i den virkelige verden. Fordi for alle sammen gik der mellem 3 og 5 sekunder, før de forstod, hvad det var, der var sket. Og i de 5 sekunder, der var
der var deres øjne ikke mennesker. Det var paniske dyreøjne på en eller anden måde. Og det har forfulgt mig ligesom. Det var hårdt, fordi folk havde nogle meget stærke følelsesmæssige reaktioner. Og at jeg skulle håndtere dem. Men også at jeg vidste, at det faktisk var mig, der havde påført dem. Den lidelse, de ligesom var gået igennem. Man kommer meget ud og tænker, at man har haft en oplevelse med nogle meget stærke følelser, som man aldrig nogensinde kommer sådan rigtigt til at kunne forklare nogen, som ikke har været en del af det. Og om ikke andet, når man forsøger at forklare ting, så kommer man til at lyde som en eller anden kultisk sektmenneske, som har nogle religiøse oplevelser eller noget lignende, som kun er for de indviede, og det gør det også enormt med problematisk at snakke om. Hvis jeg nu siger, det er totalt uansvarligt, at der ikke er en psykolog til stede, hverken under scenariet eller under debriefing og alt det her, hvad siger du så til det? Hvis der er flere, der har sagt, at det er uansvarligt ikke at have en psykolog til stede undervejs. Jeg mener, det er fuldt ud forsvarligt at lave et arrangement som det her. Jeg var overbevist om, at spillerne ville kunne håndtere det. Jeg var også overbevist om, at de ville have en hård oplevelse og en stærk følelsesmæssig oplevelse. Men jeg var også helt sikker på, at folk ville komme ud af det som sunde og raske mennesker. Med en rigtig god oplevelse på banen. Så jeg mener ikke, at der er noget problem i at lave arrangementer som det her. Men det er selvfølgelig vigtigt, at man skaber et sikkerhedsnet for deltagerne. Altså, jeg har hørt folk, der siger, at det er et politisk rollespil, eller at man har en eller anden agenda med det. Det vil jeg sige, der er ingen politisk agenda med KAPO. Jeg synes, der er en human agenda med KAPO. Altså, det er mere et spørgsmål, om man sætter sig i folks sted, end det handler om, at jeg synes, du skal stemme på et parti, eller du skal gøre det. Det er jo ikke... Det er lige så meget en konstatering af, at mennesker til synlighederne bliver ved med at sætte hinanden i lejre, eller at synlighederne ikke forstår, at... Ja, forstår alvoren i ting, jeg ved det ikke. Men også bare hjemme igen. Altså, hvis vi kan sætte folk sammen på 5 kvadratmeter, 10 kvadratmeter og 10 mennesker sætter om lejren, så kan jeg simpelthen ikke... Ja... Det forstår jeg stadigvæk ikke engang. Og hvis det er et politisk motiveret mål og gerne vil vise folk, at det er skidt at være spærret inde, så er det vel det. Men det er jo ikke partipolitisk. Så det, jeg husker bedst fra KAPO, var da vi sluttede af og lige havde sat den afsluttende sang på med, at your children will be next, og jeg skal ned og åbne porten, for at spillerne kan komme ud. Og det med at komme ned og åbne den port, og sådan ligesom både den varme og lugt og andet. Jeg har lige stået derinde jo op på vores på lyset lydpunktet og kigget ned over det hele, men at stå udefra og åbne en port op, ud til solskin og ud til blå himmel. Ej, det var hårdt. Der knækker jeg. Jeg er glad for, at jeg spillede, at jeg gik ud, at jeg kunne gå ind og sætte mig selv på fint bare og græde. Det havde været en hård weekend. Altså bare sådan, bare følelsesmæssigt havde det været en hård weekend. Og så det at høre en sang, som i sig selv bare påvirker mig normalt, samtidig med at se folk ligne lort og vide, at de har behandlet hinanden så skidt. Og det her, det skal være der ude i resten af verden. Det var bare for meget. I find it kind of sad.
Dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And to feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. The people run in circles, it's a very